tal. Dags undervisningen på regning. Hvad giver det her, Lærke? 4 plus 4. 4 plus 4 giver 9. Forkert! Du kommer lige herop. Læg nøglerne her. Jeg håber, de har lært af det. De sidder vel ikke og griner i en undervisning. De kan godt komme herop. Læg dig forover. Har I hørt fra Felix? Hvor hårdt de er kommet for sent til? Ja, altså min cykel punkterede, og så gik det hurtigt ned ad bakke, og så faldt jeg. Jeg gider ikke at høre på dumme undskyldninger. Nej, Du undskyld. skal straffes. Ej, lad være. Au. Ah. Kan I ud til de møgunger stop? Hej Otny, jeg er klar til en super fed matematik-team. Hvorfor sætter jeg ikke på jeres plads? Det er yndlingslæreren, der er her. Nej, Leon, nu tænker jeg lige, vi tager noget matematik fælles op på Fjernsyn TV. Ups, det var sgu det forkerte klasselokale. Nu var lige det funker. Sådan der. Lærke, kan du fortælle mig svaret på det? 4. Vi tager så det ind. Forkert. Der er en, der ikke øvede sig i weekenden. Jeg er lige nødt til at stoppe dig, Lærke. Gustav, hvad er det, du selv har brugt piltasterne til? Jeg tager bare noter. Mhm. Ja, Lærke. Må jeg gerne kunne betale det så? Det er okay, så længe du ikke falder i. Hej Felix. Klar til at se dig sove, hva'? Nej, mit elløbehjul, det løb tør for strøm, så. Ej, det er okay. Find plads. Tak. Nå elever, så er der frikvarter. Må lige mærke efter i toilettet. Ej, hvor er det sandt. Men jeg kan se, at tiden er ved at være mange. Vi skal have en gårdvagt. Altså, det må være dig i dag, Anders. Jeg tog den sidst. Jeg skal nok tage en forhold. Fedt. Så er gårdvagten på vej. Hvad er så tøs, der er der fisluder? Hvad er drengen snakker om filmen i weekenden?